Jeg skal lige i køkkenet, okay? Okay, se hvem der ringer. Hvad så, kammeren? Hej Fini, længe siden bro. Jeg er lige i nærheden. Tjek lige, hvem der er sammen med mig. Hvad så? Skulle vi mødes så hyggeligt? What? Du har Laxi med? Shit. Jeg har lige aftalt med Axa, at vi skulle hygge, og vi skulle se en film på Netflix. Bro, kom nu. Brug en af dine fiduser, så vi kan ses. Men hvor er I henne af? Kom lige ud og kig ud af vinduet. Vi står hernede, mand. Kan vi se os? Vildt nok. Jeg synes nok, at hun genkendte stedet. Men Finn, kan du ikke lige ringe til Anja og spørge, om hun kan ringe til Axa og lave en aftale med hende? På den måde kan vi få Axa ud af døren. Ja, bro, det er en god idé. Men jeg har ingen aftaler i dag. Hej Anja, hvad så? Hej Axi. Jeg tænkte på, har du ikke måske lyst til at mødes sådan til en kop kaffe og måske lidt kage og bare hygge lidt? Du ved jo, jeg elsker kager. Der er ikke noget, der er bedre end kager. Men jeg har faktisk en aftale med kammeren i dag, så jeg kan ikke. Nå okay, men vi skal så snart ses. 100% næste gang. Ja, det er mig. Så hvad finder vi ud af? Hvor hernede venter man? Jeg skulle lige høre deres samtale, fordi jeg hørte hendes telefon ringe. Og Axa siger, at hun har en aftale med mig, så hun kan ikke mødes med Anja. Men bare rolig, jeg har et trick. Vi ses om 20 minutter. Jeg skulle lige have noget at drikke. Lad os gå i gang med serien. Ja, den har fået gode anmeldelser, den serie der. Jeg glæder mig til at se den. Ja. Jeg ved godt, vi har aftalt, at vi skulle hygge i dag, ikke? Men det er sådan, at det er så længe siden, jeg har besøgt min mor. Så jeg tænkte på, at vi bare tog det over nu. Det eneste, vi skal gøre derovre, det er faktisk bare lave mad, gøre rent og hygge lidt med hende. Og så kommer vi hjem. Gør altså ikke at lave mad og gøre rent. Ved du hvad? Tag du bare afsted alene. Jeg bliver hjemme og laver lektier imens. Ej, er du sikker? Ja, så kan I have lidt alene tid sammen. Så hygger vi med serie bagefter, når du kommer hjem. Det er en aftale. Jeg tager afsted med det samme. Vi ses senere.